Gustav. Jeg står lige her og filmer. Jeg skal lige filme cirkuset. Jeg står lige her. Lad lige være Stopper cirkus nu. Nej, jeg skal lige filme. Det er imod reglementet. Vi skal lige... Det er imod reglementet. Jeg har reglementet her et eller andet sted. Reglement. Lars Gustav, har ikke brug for noget... Har vi vel brug for noget reglement? Nej. Ikke spor reglement. Nej. Reglement her på stationshaven. Rigsreglement. Nej, ikke rigsreglement. Reglement, der kan du se. Reglement på stationshaven. Reglement på Der må stationshaven. ikke fodres hunde. Der er ingen hunde her. Der må ikke forefindes vilde dyr. Jeg har været oppe at måle. Der er ingen vilde dyr her, er det vel? Nej, ikke ret store vilde dyr, vel? Nej. Så har jeg lige påpeget, der må ikke spilles høj musik. Når vi spiller meget lav musik. Meget lav musik. Okay. Ja, det går kun meget lav musik, vi spiller. Hvor lavt ned? Ja, det er godt med dig. Så lav! Ja, tag du lige dit reglement med. Ud med reglementet. Farvel og tak. Så, er vi klar til cirkus? Er I klar til cirkus? Ja. Nej. Jeg kunne lige gå lidt ud for, fordi jeg kunne godt lige tænke mig at starte med at lige vise. Vi har nemlig et meget stort hestenummer, som vi lige vil vise jer. Ja, har vi lige nogle hestepiger, der vil hjælpe med et hestenummer her? Ja. Og du kan lige over til den ende derovre. Og så kommer meget stort hestenummer.